الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. Dejligt at se så mange til denne første fredagsbøn. Vi er i et rum, hvor de kristne før kom for at bede. Det minder mig om en af de mange beretninger om profeten, sallallahu alaihi wasallam, fra Sunan. En gruppe kristne var på besøg i Medina. De spurgte, hvor de kunne tilbede deres Gud. Profeten, sallallahu alaihi wasallam, tilbød at bede i moskeen. Ikke alle muslimer er klar over, at Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, selv mente, det var helt på sin plads, at kristne kunne bede i en moské. Kan vi så ikke bede i, hvad der før var en kristen kirke? Det er der både kristne og muslimer, der ikke mener. Nogle gange, der skrev det på vores mur. Gør det mig vred? Ja. Men skal vi så ikke lige minde os selv om, at vi har en fælles far i Abraham, som fik to sønner? Isak, som blev stamfader til jøder og kristne, og Ismail, som blev stamfader til muslimerne. Og lad os også minde os selv om, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagde stor vægt på, at også kristne er bogens folk, og de tilbyder den ene Gud. Rummet her er kun helligt, fordi ordet er helligt og hellig er rummet. Allahu Akbar. Allah. Allah har i sin visdom givet os ord, og må han lede os til fredagsbøndens velsignelser og sprede sin barmhjertighed ud blandt de troende, som står skulder ved skulder, når bøndens time er kommet. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Johannes. Tak fordi du kom. Selv tak. Det var faktisk rigtig fint at se. Og god pointe det der med, at rummet har afgjort af ordet. Tak. Det tror jeg er napper. Det skal du være velkommen til. I har godt nok mange unge. Ja, men islam er jo en ung religion. Ja, ja, og vi har alle de gamle. Det er fint med dig. Vi fandt præstens gamle prædikner i sakristiet. Jeg tænkte, om du ikke vil have dem? Jo. Ja. Tak. Kom godt hjem.